Hej, vi er fra Lovisprang i skole, 7. sæt. Vi er her i dag for at hjælpe børnehjælpsdagen med at sælge julelodder. Og penge, de går til anbragte børn og udsatte unge. Desuden tjener vi også penge til vores fælles kasse. Til en fed klasserejse. Og hvis I vil have mad, så tilmelder jer nu.